Aarhus Håndboldfonden er glad for, at med opbakning fra Sallingfonden at kunne arrangere sådan en fantastisk aften for byens frivillige, som i den grad har brug for at blive anerkendt, synes jeg, og støttet og inspireret til at tage en sæson mere som frivillig i de mange aarhusianske foreninger. Og vi er glade for opbakningen med fulde huse og røde lamper. Masser af god drikkelse fra Tuborg og god mad fra nogle af vores fine leverandører. Og så kommer der jo også musik og prisoverrækkelser senere, så en fed aften. Det at være frivillig, det giver mig en følelse af at have et sted at høre til. Det giver mig en mulighed for at få hovedet ud af egen røv en gang imellem. Lige at få stemt det ind hos nogle unge mennesker. Og det er noget, som jeg i hvert fald virkelig har brug for i min egen hverdag. Årets håndboldforening i Aarhus 2020 er Starstrup Håndbold. Det er mega fedt, de bliver anerkendt for det arbejde, de laver. Torben og Gitte, stort tillykke.